Velkommen til. I dag skal vi prøve en challenge, hvor det eneste, hvor vi må bruge, er dem, vi finder i den her kæmpe pyramide inden for det lille område. Healing mats og skud må vi gerne samle op andre steder fra. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere. Det kunne være mega fedt. Husk at bruge koden JAITEMSHOM, det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Og lige nu er det Black Weekend, og derfor kan du spare 15% på alt Golden J merch, t-shirts, langarmet trøje, gymnastikpose, bukser, find det og meget mere på goldenj.dk. Nu skal vi finde forhåbentlig gode våben ind i det her lille sted ved pyramiden, så jeg håber, der ligger nogle rigtig gode våben, og de ikke ligger lige udenfor, hvor jeg ikke må tage dem. Der er mange våben her, og der er mange spots, men Mats, det er altså ikke nogen af. Og P90 allerede. Nice. Og minis og splashes. Det kunne være lige, at skulle starte med at poppe nogle minis. Jeg tror, en god idé. Og så lige bagefter det, så tager vi lige splashes. Det tror, der kommer en. Men der er en herovre. Og så kan vi lige hoppe lidt. Der. Oh, der er en til her. Frem. Død. Der er flere. Kom. Så det er det, jeg snakker om. Man har ikke så mange mats. Jeg har 50 mats. Altså 5 ting, jeg kan bygge. Og det er ikke så meget. Det er lige nok til at bokse mig op. Så jeg skal virkelig passe på, hvor jeg løber henne. Om 30. Vi har heller ikke så mange shotgun-skud. Og shotgun-skud. Kom så. Hej. Hvor er det, der er nu? Grå pump. Nej. Nah. Og vi får den her chest der. Please, noget guld. Nej, så er det blot. Jo. Og se, hvis det ligger her, så må jeg ikke tage det. Skal ligge på det her lille område. Ramt. 60. Og jeet. Hvor er du hen? Cracket. Om igen. Ja tak. Og du har en skarp, du vil så gerne tage, fordi den er herindefra. Vildt nok. Og den person havde tilfældigvis ikke lige fundet en lama. Det kunne have været meget fedt, hvis det var tilfældet. Og den der napper vi med. Men der kommer en. Oh, det er en med combat. Og så ram. Ja. Nice. Jeg havde ikke flere match. Jeg kunne lige akkurat sætte launchpadden. Jeg har 0 match, og der er en til dernede. Altså, der er sindssygt mange her. Og det er lidt akavet sted at fejle. Jeg tror, vi tager grappler. Og lige husker at poppe minis, fordi det har vi brug for. Og kan vi lige tage hans minis, så vi har fuld minis igen. Og som I kan se det også, er der også kommet en countdown ind i spillet. Og der til den 4. december er jeg ret sikker på. Der kommer der slutningen af chapter 2 her. Så vi kommer ind i et helt nyt chapter, altså chapter 3. Der kommer ingen sæson 9. Det er direkte videre til chapter 3, så ja, det bliver også meget spændende. Jeg elsker de der events, der kommer. Så ja, vi må se, hvad de kommer med. Der. Dø. Der er en, der snit dernede. Og nu forsvandt hun. Men jeg tror også, vi har fået lootet det meste herinde, så ja, skal vi ikke også bare lige tage væk? Du har farvet nogle mats, fordi der har vi virkelig brug for. Så de våben, vi kan bruge, er altså en grøn lever, og så er det en lilla skar. Det er de to våben, som vi fik med derindefra. Så ikke nogen lilla pump eller gul pump til os, desværre. Og det blev til 4 kills derinde, så nogle virkelig akavede fights, man har. Fordi ja, mats, det har man bare ingenting af, fordi det, man får i chest, det er sådan 20 per chest. Og så er det det, der ligger sådan som floor loot. Altså det, vi kan tage. Og det er bare ikke mange mats at have at bygge med. Så ja, det lykkedes. Og der er faktisk 2 her. Cracket. Kom så ned med dig. Der var fall damage, stille bananmand. Er der noget mere? Vi tager den der grønne pump. Der var en, der skød. Godt så. Au. Perfekt. Perfekt. Og vi skal lige huske at tage minis. Så derfor er der grappleren god at have herinde. Men næste zone har vi ikke. Ramt. Cracket. Endnu en død. Og hvad har du at loot? En blå pump. Vi kan lige nu få den med. Og splashes er bare ind i væk med dem. Nu har vi også en bounty på os. Og hvad siger næste zone? Den siger, vi skal tage afsted. Ramt, cracket. Meget stilt. Ja. Nej. Guldskar. Nice. Det er godt, vi lige gik tilbage igen. Og lilla lever. Jeg tror heller, vi har en blå pump. Så det er 8 kills, vi har fået herinde. Vi fordoblede det lige, vi gik fra 4 til 8. Vildt nok sted alligevel. Det havde jeg ikke lige troet. Jeg havde faktisk troet, det ville være omvendt. At man ikke ville fight så mange, fordi at man netop ikke havde nogen mats. Ja, sådan er det åbenbart ikke. Og nu har vi masser af mats. Og der er en deroppe. 30. Det kan være, at min bounty løber deroppe. Jeg tror stadig, han sidder deroppe. Jep, det gør han. Nej, også se, hvad han har. Han har en lille eller guld pump. Jep. Men jeg kan ikke tage den. Hvorfor kunne du ikke lige løbe derind? Og hans grappler har 10 skud, så den kan vi godt tage. Hvis han bare lige var løbet ind til pyramiden, så kunne vi have fået den. En lama. Altså, vi mangler kun metal, så men ja. Så får vi da 6 liter splashes der, hvilket også er meget godt. Kom med og stå stille. Ja, tak. Og så kan vi lige tage dem der og lige bokse derinde. Super. Og bum, Carl.
Nej, lad være, lad være, lad være. Så tager vi lige dem der. Yep. Åh. Ramt. Cracket. Ramt igen. Åh. Nej. What? Hvorfor kan man ikke sende den væk her? Det er da sygt mærkeligt. Hvorfor man ikke kan det? Og vi har to launchpads. Og ja, vi bruger bare den ene. Og vi har 10 kills. Nice. Der er faktisk en mech der, vi kunne tage. Men ja, det tæller nok måske som våben. Så det gør vi ikke. Så jeg vil også loot efter de kills, der vi fik ind ved pyramiden. Der er altså blå pump og guldskar nu, vi kan bruge. Ikke andet. Så hvis vi ser en guldpump, det er ærgerligt. Sidder bare sådan en bams. Men stjernekigger, der kigger den vej op. Ja, okay. Der virker ret meget tomt her, så tror bare, vi løber længere ind. 30. Ramt. Og du falder ned nu. Ramt. Nej, hej. Ramt hårdt. Nej, jeg skulle lave min skær. Vi skal lige sørge for, at vi ikke dør heller. Der er totalt meget kasse her. Nu får han lov til at overleve ham dernede, vi gjorde så low. Meget snit derovre. Ja, vi skal næsten derhen. Det bliver vi nødt til. Skulle have en smats af ting og sager. Au. Han har en shockwave launcher. Den kan jeg faktisk godt tage. Men han har også en guld på, den kan vi ikke tage. Og jeg tror, at vi bruger de to sidste splashes. Og så tager vi medkit med. Prøv at se, vi har 55 væk. What? Nice, folk har fundet mange af dem. Hvad med launch pads? 6 styk. Okay. Så kan vi launche ind i næste zone. Og der er altså 3 andre tilbage. Nej, lad være. Og vi har 11 kills. Så når vi launcher, så æder vi den her cone her op. Bare lige sådan 2. Og så launcher vi herfra, sådan, så vi ikke flyver sindssygt højt op. Bare bliver laset ud af luften. Ram. Cracket. Okay. Yeet. Du snit det over 60 hvid. Kom så. Kom ud der lige om lidt. Ja. En tilbage nu. Der er en gamer tilbage. Hun er lige derinde. Ej, der har vi gjort low fra, hen fra søen af. Ramt hårdt. Det er vi også. Nej, han får os. Og jeg skulle lige så sende væk og tage minis. No, en anden plads. Det var sådan et godt game. Og så vælger han selv ikke at heal, men bare at hoppe ud. Ej. Nå, vi må ind i et til game. Der er en, der skyder. 28. Ramt. Jeg kommer til at grapple op lige om lidt. Bare vent og se. Ramt hårdt. Kom så. Cracket. Ramt igen. Ja. Yeah. Han har en lille pump. Let's go. Sindssygt vigtigt at få den. Så kan vi ramme folk for endnu mere. Og forhåbentlig så vælger de at heal op. Og ikke bare løbe videre op og skyde mig. Ligesom i sidste game. Ja, og vi... Vi hopper væk, fordi vores loot er så godt. Og vi har kun 30 mats. Så jeg tror bare, det er bedre, at vi hopper væk og farmer nogle mats. Så vi fik en lille pump og en blå AR, vi kan bruge. Men mindre vi tager dig ind igen, så kan det være, at vi får nogle flere kills. Og måske får en skarf. Jeg vil sige, lille pump, det er altså... det er ret stabilt, ret godt. Og så ramt 90. Cracket. Nej. Ramt igen. Vi skal altså lige heal. Nej. Ja. Nej. Puha. Alle de matcher, vi lige har farmet. Ja. Vi har kun én single kasset, så der skal farmes igen. Der er en mech på vej. Ja, den får mig ikke her. Den skal tættere på. Hvad så? Ja, vi hopper. vi bruger en launchpad på den. Der er en. Ja! Et til kill. Fejl lige der. 30. Den vil jeg gerne have. Yeet! Vi skal efter ham. Nej, en yeet launcher. Ja! Morten. Der. Haps. Cracket. Nej! Nej, ikke det der. Hvor man bare holder... Skyd i bund og bare gå ind i mig. Okay. Tredje gang er lykkens gang. Først den anden plads. Og så dør jeg til en, der bare holder skydeknappen i bund. Lad os lige, at det ikke sker nu. Nej.
så. No, han løb væk. Au, au, au. Ramt. Cracket. Ikke flere mats. Igen ikke flere mats. Dem der kan vi faktisk bruge. Så kan vi jo craft en charge, der vi ikke prøvet. Hvis vi går her ind i crafting og så siger craft, så kan vi prøve at spille med en charge. Jeg ved ikke, om det er en god ting at gøre, men ja, vi kan da give det et forsøg. Sjov launcher, ja tak. No. Ramt. Ramt igen. Ej, så launcher du. Nice. Jeg rammer bare lige sådan tre gange lige i træk. Og der er inden for det lille område, inden for pyramiden, så lad os se. Har hun noget spændende? Nej, det har hun faktisk ikke. Men til gengæld, der kommer hun med mats, fordi jeg kan se, at vi har 703. Der er en. Yeah. Nej. Det er en med en normal pump. Ramt hårdt. Ja, nice. En redning det der. Der kommer en til. Yeah. Flyg. Han må gøre det. 2 sekunder mere. Jeg skulle lige tilbage i midtkættet. Der kommer en ny en. Nej. Ja, nu fighter de. Så vi prøver med en charge nu. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have forvente. Gå lidt væk. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have forventninger til en charge. Det er godt nok længe, siden jeg spiller med den. Altså, kan du ikke løbe efter en anden? Nej. Du skal ikke løbe efter mig. Ramt. Ej. Ja, der er en railgun og alt muligt. Det vil jeg ikke være en del af. Kom så. Nej. Vi sidder oppe i træet, det er ikke så godt. Nej, det kan man ikke engang. What? Hvad skal vi ned? Au. Vi fighter dem mere. Hvad så? Ja. Han vil meget gerne fight ham der. Okay. Se hvad der spawnede. Den er helt tilbage fra chapter 1 af, og jeg hørte den skulle være sindssygt svær at finde. Helt tilfældigt i videoen, så den der. What? Og så kan man sådan holde space nede. Så kan man lave sådan nogle her drift der. Og rød, kom så. Ej, okay, sygt nok, vi lige finder den. Ej, vi skal have den fuld op, helt op på drift. Okay, nu er den der. Og rød, og ikke slip. Man er dog utrolig nem at læse, når man sidder i den, men ej, den er bare helt tilbage fra chapter 1 af. Kan jeg vide, hvad andre ikke tænker, hvis de ser bare kommer kørende i den her. Der er en, der har opdaget os. Ramt. Han blev skudt af en anden en. Så har vi lige det loot, det vi nu kan tage. Vi kan tage det hele. Ej, se lige engang, nu er den blevet helt guld. Ind i der. Altså, det skulle biler også blive. Hvorfor bliver bilerne ikke det? De skulle også blive sådan der helt guld. Ikke ramme mig. Au. Yep, man er ret nem at ramme, når man sidder i den. Der er kun 3 tilbage. Og jeg har bare ikke tænkt mig at få en anden plads. Det håber jeg ikke. Ej. Yeah. Vi har high ground. Der er kun 2 tilbage. No. Ram. Og der sidder bare en dernede og gemmer sig. Ramt hårdt. Yeah. Ja. En tilbage. En ind i. Han skal ikke skudde derned. Haps. Ja, han døde. Jeg tror, han landede op. Og så døde han til fall damage. Han snudt ligger der. What? Han har en guld pump, guld burst og shockwave launcher. Han var også meget stærk. Og jeg husker at give videoen en like, hvis I kunne lide den. Og ellers vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.